Hej, her kommer der nogle informationer omkring, hvad der sker her i Aalborg City Kirke. Går du om en idé at blive medlem af Aalborg City Kirke, eller går du og tænker, at du gerne vil blive døbt, så kom og vær med til infoaften på tirsdag her i kirkens kælder. Det starter kl. 19.00, og her vil du blive introduceret til, hvad det vil sige at være medlem af Aalborg City Kirke, eller hvad det indebærer at blive døbt. Kunne du tænke dig at blive medlem eller blive døbt, så send en e-mail til info@aalborgcitykirken.dk, eller så henvend dig ud i infobaren, så vi vil hjælpe dig. Torsdag den 7. september starter Attention op igen efter sommerferien. Det sker nede i bunkeren her ved siden af kirken, og det sker kl. 19.00. Så har du en teenager derhjemme, så skynd dig at få sendt dit barn afsted torsdag den 7. september. Og husk, at det ikke er tirsdag, men det er torsdag. På søndag den 3. september starter Basic op igen efter sommerferien. Basic, det er undervisning for elever i 7. klasse. Så har du en derhjemme, der starter her i 7. klasse, så skynd dig at tilmelde den til Basic. Torsdag den 7. september har vi også korsamling her i kirken. Korsamling er en inspirations- og en visionsaften for alle dem, der ser Aalborg City Kirke som deres nuværende eller kommende åndelige hjem. Det er for alle dem, der tror på at bygge kirke. Så kom og vær med til korsamling torsdag den 7. september. Det tager små 90 minutter, og vi starter kl. 19.00. På din stol ligger der et responskort. Inde i det her responskort er der flere muligheder, du kan sætte kryds under. Et af mulighederne er gruppe i privat hjem. Gruppe, det er et af de mindre fællesskaber, vi har her i kirken, hvor vi mødes i private hjem omkring 7-12 personer. Vi deler liv, vi deler tro, og vi får snakket om alt det, der ligger os på hjertet. Er du endnu ikke en del af en gruppe endnu, så sæt et kryds i responskortet og henvend dig til den, der står i infobaren og afleverer det. Så vil du komme i en gruppe. Kunne du tænke dig at vide mere om Aalborg City Kirke, så klik ind på vores hjemmeside aalborgcitykirke.dk. Herinde kan du læse om, hvem vi er, hvad vi står for og hvilke visioner vi har her på kirken. Ellers så kan du klikke ind på Aalborg City Kirke på vores Facebook-side og følge med i en masse billeder og videoer og hvad der kommer til at ske i løbet af ugerne. Og ellers så kan du sætte et kryds her i responskortet under infomail, skriv din e-mailadresse på, og så aflever det ud i infobaren, så vil du få tilsendt en ugentlig infomail. At være ung i dag er ikke altid det nemmeste job. Vi har det bedre, end vi aner, og samtidig er vi mere udfordret, end vi tror. Der er så mange stemmer, der forsøger at fortælle os, hvem vi er, hvad vi er værd, og hvordan vi finder mening i livet. Jeg ved ikke, hvor du er i din vandring, og hvad du har været igennem. Jeg ved ikke, hvad der fylder i dig lige nu. Spørgsmål, bekymringer eller glæder. Måske er du ikke kommet ind på det studie, du havde håbet på. Måske har din kæreste lige slået op med dig. Måske føler du dig ensom. Vi har alle sammen spurgt os selv. Hvem er jeg? Hvad er jeg værd? Hvad er meningen med mit liv? I Aalborg City Kirke er vi en gruppe unge mennesker, der kalder os selv for Ung Kirke. Vi tror på en Gud, som skabte hele universet, fordi han ville det. En Gud, som skabte hvert eneste menneske med en plan og med et formål. I Ung Kirke er vi en gruppe mennesker, der tror på en Gud, som taler identitet, værdi og retning ind over vores liv. Vi tror på en Gud, som brød igennem kosmos og kom ned til denne jord for at etablere en relation og et fællesskab med os, fordi han ville det. Vi tror på, at Gud vil fortsætte med at skrive sin historie igennem os. Han kalder os til at bringe gode nyheder til en verden, der har brug for håb og fred. Hvis du kalder Ung Kirke for dit hjem, eller hvis du bare er interesseret i at vide mere om, hvem vi er og hvad vi laver, så kom til vores visionsaften torsdag den 31. august. Vi er, hvem vi er, og vi gør, hvad vi gør, fordi han vil.